I denne her video vil jeg forklare alle forskellige definitioner på hver og en geometriske figur. Okay, den første form, jeg vil vise, er en kvadrat. Et kvadrat er en firkant, altså inden for geometrien en figur med 4 sider. Et kvadrats sider er alle 4 lige lange, og hvert hjørne har en vinkel på 90 grader. Et kvadrat består dermed ligesom et rektangel af 4 retvinklede hjørner, men i et rektangel er det kun de modstående sider, der er parvis lige lange. Okay, nu nummer 2 form skal kigge på nu, er en cirkel. En cirkel eller cirkelflade er en geometrisk figur med et todimensionelt plan. Matematisk omtales en cirkel som den geometrisk plane flade for de uendeligt mange punkter, som er fra 0 til en maksimal afstand fra cirklens centrum. Hvad er en trekant? Tænker du nok ikke, fordi du har hørt, hvordan en firkant var, men en trekant er, som navnet afslører, en figur med 3 kanter. Det vil sige en figur med 3 hjørner, vinkler og 3 sider, kanter. Og ja, det var ligegyldigt at høre det igen, men nu ved du det trods det. Men det var alt for. Nu håber du nyt den her video. Vi ses snart igen. Hej.